Velkommen til Åbent Hus her på Humaniora på STU. I den her video vil vi fortælle dig lidt om STU og introducere dig for, hvad et universitet egentlig er for en størrelse. STU er et kæmpe stort sted, og det bliver hele tiden større. STU er Danmarks tredje største universitet. STU er til stede i seks byer. Vi har uddannelser i Odense, Kolding, Sønderborg, Esbjerg og Slagelse. Og vi har også forskning i København. I byerne har vi samarbejde på tværs af både uddannelser og fagligheder. På tværs af campusbyerne er der tusindvis af studerende, der læser deres universitetsuddannelse, og en hel masse medarbejdere. Der var i 2020 over 26.000 studerende på STU. Derudover var der lidt over 3900 medarbejdere i årsværk. SDU har fem fakulteter, som er de faglige hovedområder på universitetet. Vi har det tekniske fakultet, det samfundsvidenskabelige fakultet, det sundhedsvidenskabelige fakultet, det naturvidenskabelige fakultet og det humanistiske fakultet. På det humanistiske fakultet har vi 48 forskellige uddannelser. Nogle af dem er bacheloruddannelser, og andre er kandidatuddannelser. Dem kan man læse, når man har en bachelor. Der er over 5.500 studerende på fakultetet, og i 2020 var der lidt over 1.500 studerende fra Humaniora, der fik et bachelor- eller kandidatbevis i hånden. Nu har du hørt lidt om STU, men hvad er et universitet egentlig, og hvordan er det anderledes, end hvad du kender fra gymnasiet? Universitetet er selvfølgelig en uddannelsesinstitution, men til forskel fra f.eks. For gymnasiet, er universitetet også en forskningsinstitution. Det betyder, at forskning er en central del af universitetets formål og gennemsyrer den måde, vi arbejder med undervisning og uddannelse på. Forskning og uddannelse på universitetet hænger altså uløseligt sammen. Det betyder, at det du skal arbejde med på studiet baserer sig på forskning. Det betyder også, at dine undervisere ofte vil være de selv samme forskere, der forsker i emnet til daglig. Nu tænker du måske, forskning, det er der sådan noget med kittler, pipetter og den slags. Det kan det være, men forskning er lige så central en del af humaniora, som det er på naturvidenskab. I stedet for kemiske formler og laboratorier, foregår forskningen med f.eks. bøger, originalkilder og dataindsamling i samfundet. Helt overordnet betyder koblingen mellem forskning og uddannelse at vi på universitetet arbejder videnskabeligt. Hvad det præcis indebærer, vil du lære meget mere om når du kommer i gang med et studie. I dag deltager du i åbent hus. Du skal lære noget om studierne du overvejer at søge ind på og livet som universitetsstuderende. For at få mest muligt ud af åbent hus, kan du bruge det du har lært i den her guide til at overveje hvad du har brug for at vide mere om. Læg især mærke til, hvordan universitetslivet adskiller sig fra det, du allerede kender. Og sørg for at stille en hel masse spørgsmål. Tak fordi du kiggede med, og rigtig god fornøjelse med Åbent Hus.